Jeg har egentlig reddet meget selv også i alle mine år. Men at man selv tænker over at få disciplineret en selv, og ikke kun hesten. Så hvis man mærker, at der er noget, der ikke er helt optimalt, at så får man gentaget øvelsen, eller gentaget den anholdning. Hvis hesten ikke rigtig lyttede på anholdningen, så tager man en lille anholdning igen, for at man får optimeret det, man gerne vil have udført.